og velkommen til Blomsterideer. I dag vil jeg vise jer, hvordan I på en anderledes måde kan bruge lyngen. Lyng er jo, synes jeg, en lille smule svært at arbejde med, medmindre man skal lave en krans. Og jeg har prøvet på at lave noget lidt anderledes i dag, og selvfølgelig på en nem og anderledes måde. Men altså, jeg har brugt to cylinderglas. Det ene cylinderglas er en lille smule større end det andet, og så gør jeg simpelthen det, at jeg sætter mit ene cylinderglas ind i det andet. Og på den måde, så skaber jeg en kant rundt, hvor jeg kan putte en lille smule ned. Og så har jeg simpelthen gjort det, at jeg har klippet nogle små snipper fra min lyng, til at kunne putte i. Nu klipper jeg bare lige så fint af her. Og så gør jeg simpelthen det, at jeg sætter dem ned imellem glassen. Jeg har lige sådan en pind her, så jeg kan styre den, fordi de kan godt vælte lidt oven i hinanden. Men ganske simpelt og enkelt. Jeg sætter den bare rundt. Nogle højere end andre. Jeg synes, der må godt være en lille smule variation. Så de ikke alle sammen er lige høje, og de kan de næsten heller ikke blive med lyngen, fordi de har så forskellige størrelser. Når jeg så har gjort det, og sikret mig, at de sidder sådan pænt hele vejen rundt. Kigger jeg lige her, så er der en, der ikke var helt nede. Her var sådan lige, at man godt kunne tænke sig en lille mere. Når jeg så har gjort det, så har jeg simpelthen valgt at sætte et lille lys ind i, og det er lidt stort, men jeg kan godt lide, når de er lidt store. Man kan også sætte et lille fyrfærdslys i, eller et mindre lille lys, eller hvidt, eller hvad man har lyst til, eller hvad man har derhjemme. For brug endelig det, du har. Det passer sikkert hjem til dig. Så skulle den være færdig, og hvis der stadigvæk er lidt lun på terrassen, så er det også en fin ting at sætte derud. Men jeg håber, du er blevet inspireret. Rigtig god fornøjelse.